Hej så alle sammen, velkommen til Champions League semifinalen her. Det er FC Barcelona her på Camp Nou mod FC Bayern München. Her Pep Guardiola kommer for at besøge sit gamle hold. Spændende kamp, rigtig spændende kamp. Jeg kommer med nogle highlights til den her video. Det er det første halvleg, jeg laver også en anden halvleg til den her kamp. I ser lige holdene give hold, og så ses vi til nogle highlights. Lydkommentatorerne, det er Jesper Grønkær og Peter Brun. Og Batman. Nu skal det have den her helt igennem fantastiske styrkeprøve mellem to af de mest attraktive spillende fodboldmandskaber i den her verden, i øjeblikket i hvert fald. Så vi er FC Barcelonas start, det er Marc-André ter Stegen mål, Gerard Piqué. Vi vil se lidt bedre, jeg forstår ikke skide. Og vi har ter Stegen, Dani Alves, Piqué, Mascherano og Jordi Alba i forsvar. Vi har Busquets, Iniesta, Rakitic på midtbanen, og så har vi Neymar, Messi og Suarez i angrebet. Det fortæller lidt om, at det er et mandskab med selvtillid. Fuldstændig. I løbet for ikke så længe siden, der har de selvfølgelig tabt et par kampe, men det er jo ganske naturligt, der lige kommer at dø. Men jeg er ikke et sekund i tvivl om, Jesper, at det her var en München-hold. Fysisk vil Bayern München gerne i det. Jeg ser bare det ser fandme godt ud. Jeg kan selv lige læse det. Pausevideoen, hvis det vil. Det er altså et Bayern-hold, som i deres seneste 2 knockout-kampe i turneringen her ikke har været decideret imponerende på udbanen. 0-0 i opgøret mod Shakhtar, men det er heller ikke noget nemt at spille. Stedet at spille i øvrigt, og så selvfølgelig 1-3 mod Porto. Her hilser vi lige på hinanden, de to spillere. Der tidligere spillere, som jo spillet sammen i 5 sæsoner i FC Barcelona, Luis Enrique og Pep Guardiola, som er nogle af hovedpersonerne. Ham her og ham her kan også spille Lewandowski og Suarez, der er så giftig i øjeblikket, som Mønby også skitserer hjemme fra stolet. Det er en spiller, som virkelig har fundet sit gamle jeg, som man brillerede med, da han var i Liverpool på Anfield. Og nu skal han så forsøge at hvor Müller var grim. Mod blandt andre Thomas Müller og kompagni. Kampens dommer, italiener Vittori, som selvfølgelig er regnet som verdens bedste, har haft alle de store finaler, skal vi understrege, så han er vant til det der. Hvor ting, der er aflevering ud.